I miljøet oplever man rigtig meget det, man kalder sus. Og et sus er jo et adrenalinkick i sig selv, hvor blodet bare pumper. Og jo mere man dyrkede det, jo større blev dine konflikter, dine problemer, dine udfordringer. For det der lille sus, du fik, da du stjal den her taske, den vil du gerne have igen. Men den her gang skulle du ikke stjæle en taske. Den her gang skulle du stjæle en bil. Suset kan være med til at fremprovokere en masse ting i dig. Men det kan også være med til at sætte låg på en masse ting, som du faktisk kæmper med. Og når man snakker om sus, så handler det også rigtig meget om at være i alarmberedskab. Det vil sige, at din krop er på vagt 24/7. Om du vil det eller ej, så har vi en underbevidsthed, der er blevet påvirket af vores bevidsthed, som faktisk gør, at jeg altid skal kigge mig over skulderen. Det kan gøre, at man udvikler PTSD, angst, traumer, chok, og det kan virkelig have nogle konsekvenser for din fremtid. Og hvis du ikke fortæller dig selv, at du har de her udfordringer, så er du blind for livet.